X-Factor er The Stone Age Boys! Yes! Og rigtig godt gået. Og skulle der være en lille præmie til måske? Nå, videre til nummer 2. På andenpladsen i X-Factor har vi Kips! Nej! Tag mig nu! Jeg mener... Nummer 2 har vi selvfølgelig Maria! Og Kips har tabt. Jamen tak skal du have. Og fordi du har tabt, så skal du væk. Hvad mener du? Og drenge, det er ikke sørge for, at Kips kommer væk. Skulle vi ikke have en præmie eller Den får I bag. bagefter? Når hun er væk. Væk. Hvad mener du sådan lige med væk? Hun mener væk. Så helt væk. Ja, altså, ligesom med... Ligesom med konen. Men den blev slagtet. Hvad er det lige, I siger? Ja, ligesom med konen. Så Kim skal dø, fordi hun tabte. Det kan I da ikke. Er I fuldstændig rablende? I teorien kan de vel ikke. Romeo, vil du ikke lige hjælpe mig med det her? Det er jeg altså ikke særlig meget for. Det er Cleo, der bestemmer. Ja, det er jo meget muligt, men kronen, det var sgu da noget andet. Altså, jeg gør det ikke. Heller ikke her. Vi mangler jo kød. Sød Romeo. Nej! Lad mig være! Kom nu herover, Romeo. Du er jo også sulten. Jeg rører det ikke. Det smager også lidt underligt. Ja, det er da bedre end alt det der kaninføde. Der var sgu ikke meget kød på hende. Vil I to godt lige være søde og holde mund? Altså, hvis du kan slå hende ihjel, så kan du sgu også æde hende bagefter, ikke? Det er ikke helt det samme. Jeg skulle aldrig have gjort det. Jeg skulle aldrig have gjort det. Det var jo enten Kips eller en af os andre. Det er ikke sikkert. Der er næsten ikke mere mad. Det her er det eneste. Jeg skulle aldrig have gjort det. Jeg skulle aldrig have gjort det. Du gør jo ligesom ellers alt andet, hvad hende der Cleo beder dig om, hva'? Men hun er jo også vores leder. Derfor behøver vi ikke at gøre alt, hvad hun beder om. Du var da også med til det der med Ida. Kips. Og det var nej også. Jamen, jeg var jo sulten. Jeg skulle aldrig have gjort det. Jeg skulle aldrig have gjort det. Rolig nu, der må være en højere mening med alt det her. Og der er jo ikke mad nok til os alle sammen, vel? Prøv at trække vejret dybt. Men hvem bliver den næste? Hvordan kan du få dig selv til at slå et andet menneske ihjel? Og så Kims, du er jo sindssyg. Måske er vi alle sammen ved at blive lidt sindssyge. Jeg har bemærket en sky på solen de sidste par dage. Måske har det en betydning. Det kan ikke være rigtigt, det skal være sådan her. Kims, eller Mia og Cleo, de er jo bindegale. Vi bliver altså nødt til at gøre et eller andet. Men måske er det noget, som universet har bestemt. At vi skal slå hinanden ihjel. Tror du? Måske er det en naturlig del af den menneskelige adfærd. Det håber jeg bestemt ikke. Det er bare ikke så nemt lige nu. Jeg ved godt, det var lidt for tidligt. Altså, det er jo heller ikke meget mad, vi har fået at lege med. Hvad med de der høns, vi har snakket om? Nå. Ja, okay. Forresten, jeg vil gerne have noget mere af den der mørke chokolade næste gang, I fylder på noget. Ja. Nej, jeg tror ikke, du fatter mistanke. Du kører bare på sådan et eller andet retfærdighedsgen eller sådan noget.
jeg synes ikke, det skal være hende næste gang. Hun er ret god med. Okay. Så skal det være en af drengene. Han der irriterende, der er så højlydt og brokker sig hele tiden. Ja, nej. Ja. Jamen, det er jeg, der bestemmer. Så bliver det hende næste gang. Hvad var det? Jeg bliver lige nødt til at gå nu, men ring lige igen, når I ved noget mere. Ja, hej igen. Du bliver nødt til at hjælpe mig. Hvad er der sket? Hvornår er jeres næste badeseance? Jeg tror, vi har ikke planlagt i aften. Hvorfor? Kunne du måske få Cleo og Mia til at lægge deres tøj herude? Det kunne jeg vel nok godt. Men hvorfor? Jeg skal bare lige prøve noget. Okay? Okay. Hallo? Ja? Ja? Så siger vi det. Jeg har bare fået meget ondt i halsen. Jeg har brændt mig på et eller andet varm chokolade. Okay. Farvel så. Det var en, der lavede en mand. Han sagde, at næste gang der er en, der skal slagtes, så bliver det mig. Så der er altså andre derude. Vi bliver nødt til at snakke med Mia. Du skulle altså forklare os, hvad der foregår. Ja. Ej, hvor var det dejligt at være i bad, altså. Det virker da bare så godt, altså. Hvad er det her? Har I jo taget den igen? Aflever. Nej, jeg vil ej. Aflever. Ellers så hvad, Cleo? Det er mig, der bestemmer. Det er jeg ikke så sikker på længere. Jeg har lige snakket med en mand. Hans stemme kom ud fra det her apparat. Hvad er det, du skjuler? Jeg aner ikke, hvad du snakker om. Selvfølgelig gør du det. Der har været noget underligt ved dig helt fra starten af. Det var også det, Kim skulle mærke. Og det er derfor, hun skulle dø. Var det? Du fantaserer. Stop. Hvad er det her? Og hvem er du? Stop så. Lad det nu bare uden om, Cleo. Fortæl os så, hvem du er og hvor vi er. Vi er på en ø. Ja, det ved vi godt. Ja, men det I ikke ved er, at I ikke er de sidste overlevende. Er vi ikke de eneste i universet? Nej, Og fjenden? der er ingen fjende. Hvad er det lige, du siger? Og I er ikke flygtet hertil. Men hvem er vi så? Og hvem er du? Så behøver du ikke at sige mere. Hvad var det? Er det liv fra andre planeter? Vi har afbrudt udsendelsen. Du kan godt pakke sammen. Udsendelsen. Hvilken udsendelse? I alle sammen deltager i et nyt reality-program, der hedder Eksperimentet. Hvad er vi? Der har siddet 500 milliarder mennesker og kigget på jer de sidste 2 måneder. Hvad mener du med, de har kigget? Du bryder kontrakten lige nu. Der sidder kameraer overalt på hele øen. Alt, hvad I har lavet, er blevet optaget. Så der sidder en masse mennesker og ser på os? Ja, i fjernsynet. Men hvem er du så? Jeg er studievalget. Det er et produkt, Henrik. Vil du så holde kæft? Jeg er der, der skal sørge for at holde det hele i gang. Men du er ikke. Hvem er vi så? Og hvorfor kan vi ikke huske noget? I er blevet udvalgt. Udvalgt? Ja, vi har overvåget jer et års tid eller sådan noget. Og I er alle sammen unge, der ikke har kontakt til jeres familier.
Vi har bedøvet jer samlet op forskellige steder. Hvad er det lige, du siger? Vi har ikke mere tid nu. Vi har en båd skjult nede i en hule, hvis der skulle ske en nødsituation. Vi skynder os væk herfra, før de kommer. Hvem kommer? Producerne, de er farlige. Er det dem? Skynd jer! Så, de er fjenden.